du er ny her, mit navn er Anders. Mit navn er Niels. Mit navn er Simon. Og mit navn er Morten. Og vi er... Det er Danes. Lige præcis. Vi skal til at lave sådan en ret normal ting at lave, som rigtig mange andre mennesker laver på YouTube faktisk. Ja. En ting, som vi normalt også synes er en lille smule kedelig. Jeg forstår godt, hvorfor I laver det, fordi I lærer os bedre at kende. Det er sgu sådan lidt kedeligt, fordi den måde, det normalt foregår på, det er, at man sidder derhjemme i sin sofa, og så snakker man lige lidt om det og bla bla. Det gør vi sgu ikke. Niks, vi sidder ikke i sofaen. Vi er Danes. Det vi skal lave, det er en Q&A. Altså, vi svarer på jeres spørgsmål. Og I har allerede sendt en masse fede spørgsmål til os. Det har vi bedt jer om på Instagram. Vi har valgt 10 stykker ud, som vi har tænkt os at svare på i dag. Men igen, vi gør det ikke bare siddende. Hvordan gør vi det, drenge? Jamen, jeg tænker da, vi svarer, mens vi er oppe i rutsjebanen og skriger og skråler samtidig. Et eller andet i den dur, i den kaliber. Lige præcis. Vi har noget lige her i baghaven, hvor vi skal ud og lave noget sjov. Det kaldes Dyr Sommerland, og derfor kan I godt regne ud, at vi skal op og lave nogle vilde ting, mens vi svarer på de her spørgsmål. Helt sikkert. Vi skal nemlig lave loops, mens vi prøver at svare på et spørgsmål. Vi skal blæse ned ad en rutsjebane, ramme ned i vand. Vi skal flyve rundt i sidde og skrige. Niels skal være ved at besvime forhåbentlig igen. Ja, og imens så svarer vi på et spørgsmål, fordi det er bare meget sjovere. Og så må vi se, om vi kan holde masken, eller vi sidder og skriger alt for meget til at svare på det. Men udfordringen er 10 spørgsmål, som sagt, og vi går ikke hjem herfra, før vi har svaret på alle 10 spørgsmål. Aftale? Ja, aftale. Gentleman's agreement. 3, 2, 1. Godt, lad os komme afsted. Det fik vi ikke filmet ret godt. Det var godt nok vildt. Ja, det var vildere, end jeg husker. Vi kunne overhovedet ikke filme ordentligt. Vi klarer den nogenlunde, drenge. Så godt vi lige kunne. Det var den første. 9 tilbage. Lad os komme videre. Jeps. Kør. Lav, hvorfor vi laver YouTube? Det gør vi, fordi vi rigtig gerne vil vise jer alle sammen. Alle de ting, man kan lave. Og der er mega mange af dem. Prøv at se det her for eksempel. Nej, Miki! Imens vi lige er her, så er der jo stadigvæk en uge tilbage vores skivevæg. Der er stadig en uge tilbage vores skivevæg. Og det var alle de her fede vending med solbriller og håndklæder, Sony Bluetooth højttaler og Ray-Ban solbriller. Er jo fede ting, ikke? Skynd dig ind på vores webshop, køb et stykke merch. Link i bio, ned under videoen. Lige præcis. Gør det nu, man! Jeg gider ikke blive mere mod! H-A-A-K eller hak, eller H-A-K-K eller sådan noget. Han har spurgt, er vi aldrig bange? Vi bliver bange næsten hver gang vi er ude at filme, men det er det, vi går efter. Vi skal igennem frygten, ud af comfort-zonen. Gør en ting hver dag, der skammer dig. Lige præcis, så selvfølgelig er vi bange. Næste spørgsmål. Jeg kan godt lide gulerødder. Jeg ved ikke, man kunne høre det, men svaret var altså Anders og Niels. Anders og Niels. Ej, jeg får det så dårligt bagefter. Jeg har det allerede dårligt nu. Jeg kan ikke tåle at blive slået ud. Altså, hvis jeg kaster op, så kaster jeg fucking op. Vent. Hvad var det spørgsmålet, var? Jeg koncentrerer mig bare! Vi skal svare på spørgsmålet. Vi kan ikke huske, hvem der har spurgt, men vi har fået spørgsmålet. Hvilken pris har det, vi helst gerne vil vinde til guldtuben? Jeg tænker umiddelbart Rising Star eller sådan noget. Jeg er svimmel. Jeg er klar. Årets Rising Star, ikke? Ja. Niels.
Hvem synes du fortjener at vinde? Det gør vi! Årets Rising Star! Årets Rising Star! Årets Rising Star sidder lige her, og her, og her, og her. Så gå ind og stem på Årets Rising Star på The Danes 100%. www.guldtuben.dk. Slut den her tur, eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg kan spise noget nu. Jeg stiger afsted. Nej. Rasmus, han spørger, hvordan det er at lave så mange stramme ting. Hvorfor er det? Hvordan er det at lave så mange stramme ting? Det er rimelig nøjeren! Men det er mega fedt. Kom ud og prøv! Det er det fedeste i hele verden. Og gør når der skræmmer en. Det er mega nice. Du må bare se vores kameramand Mikkel dernede. Der kom Mikkel! Hey Mikkel! Og I kender det. Op af sofaen, ud af sted, og husk at gøre én ting hver dag, der skræmmer dig. Kasper spørger, hvor mange ænder kan I spise på en time? 9 styks. Ingenting hver dag. Karl Emil spørger, når i Jylland igen? Vi bor her. Jeg er hele tiden. Vi jyder for fanden, ikke? 98% af 10. Okay. Det var 10, så er vi færdige 10 styks. for i dag. Vi håber, I fik svar på jeres spørgsmål, ikke? Jeps. Husk nu, der er en uge tilbage af vores vildeste giveaway overhovedet. Husk nu, at vi også laver giveaway til, hvis I går ind og stemmer på som Årets Rising Star. Ja. Giveaway. Masser af præmier til jer, ikke? Følg os på YouTube selvfølgelig. Subscribe til vores kanal. Ellers så var det for i dag, var det ikke? Jo. Godt. Jamen, så havde det op i sofaen. Det hedder ud af stedet. Og husk at gøre én ting hver dag, der skræmmer dig. Ses!